Som I kan se her, så fik jeg lige åbnet den første halvdel, og Mamma, så skal den jeg går lige ind. have den ud Den er her. i en anden halvdel. Virkelig længe siden. Louis, hvad laver du? Altså mega længe siden, og så mange af jer har sagt, hvornår laver du en video igen? Og ja, jeg beklager rigtig meget, jeg har holdt pause i 3,5 måneder. Jeg har bare ikke rigtig lige haft tiden til at lave en video, og der har været så meget, som I ved, så har der været... Og jeg har stadig alt det med corona, og ja... Inden det, så havde jeg rigtig, rigtig travlt, så, og jeg begyndte at hækle, og så mange af jer ved. Så ja, men nu tænker jeg, at nu var det nu, og nu skulle jeg i gang igen med at lave videoer til jer. Og ja, i hvert fald prøve at lave et par videoer hver uge, så ja, jeg er i gang. Men ja, jeg er nok heller nødt til at sige godmorgen, fordi klokken er faktisk ikke mere end 8, og Holly sover stadig. Og lige så snart Holly vågner, så skal vi selvfølgelig have morgenmad. Og så skal hun lave lidt hjemmeskole, lidt lektier, hun har. Vi har nogle forskellige bøger herhjemme. Jeg har lige været over at hente nye bøger på skolen. Og en ny dansk bog, fordi vi havde lavet den anden dansk bog færdig, så hun også kan komme i gang med den. Så hver formiddag her, der laver vi lektier. Så hun stadig er lidt med, hvor de andre er, som er i skole, for som sagt, så holder jo ikke starter skole nu. Som mange af jer nok ved, hvis I følger med på min mors kanal. Fordi hun jo har været syg i mange år, og så tør jeg bare ikke rigtig at tage nogen chancer med at sende hende i skole nu. Den afdeling, vi kommer på i Aarhus, har haft lukket i den her coronatid. Så derfor har vi ikke kunne komme til tjek derovre, hvilket jeg håber, vi meget snart kan. Jeg har ringet til dem et par gange, og de vil ringe lige så snart, vi kan komme derover til tjek. Så jeg håber snart, vi kan komme derover i hvert fald. Ej, der er en, der er vågnet. Godmorgen! Holly ved slet ikke, at jeg er startet op for YouTube igen. Nå, jeg ved. Ved du? Jeg er stadig vågen. Var du stadig vågen, da jeg startede den? Så hun hørte det hele. Min lille sunshine. Har du så godt, skat? Ja. Hvor skal du lige ind under min arm? Ho, ho, ho. Nu flyver kameraet rundt. Oh. Min lille pusle. Ja. Men i hvert fald, så tror jeg, jeg vil lave noget mormor. Eller... Ja, det vil jeg faktisk nu. Jeg har faktisk været noget tidligt i morges og hente et morgenbrød, mens Michelle og Mason var her. Vi er her stadig, men bare så, ja. Så Michelle passede der lige, mens jeg var nede og havde morgenbrød i morges. Jeg sov. Ja, der sov du. Det var derfor, jeg tænkte. Så smuttede jeg lige ned og hente et morgenbrød, og så sad Michelle og Mason og så tv, mens jeg passede på dig. Så du skulle ud og have lækker morgenbrød. Hvor er de? Jamen, nu er de faktisk lige gået. De skulle også lige ned i Little. Så vi har skiftet til at gå. For der er nødt til at være nogen at passe på dig hele tiden. Selvom du sov. Så først gik jeg i Little. Så kom jeg her. Og så gik Michelle i Little. Jeg vil gerne fortælle dig noget. Okay. Ja,
det kan de ikke endnu, skat. Ikke før vi har fået en postboks. Det har vi da. Nej, vi har ikke fået en postboks endnu, så de kan sende fanpost til os. Prøv lige at sige det. Hvad skal jeg sige? Altså, det der, jeg lige fortalte dig i øret. Og hun sagde, at jeg skulle sige, at I måske snart kunne sende fanpost til os, hvis vi fik en postboks. Nå, skal jeg ikke gå og gøre noget morgenmad klar til dig, og lige finde noget tøj, og lige få rigtigt hår? Du ved, hvorfor jeg hælder noget på munden. Ja. Hvorfor gør det? Hvad laver du? Okay. Jeg tror, jeg vil... Mor, ved du, hvorfor jeg hælder noget på munden? Det er fordi, jeg... Nu fik du trykket på et eller andet. Nej, men i hvert fald, så vil jeg lige gå ud og... Nej, jeg vil lige finde noget tøj til Holly, og så vil jeg gøre klar til det lækre brød, jeg har købt. Og så... Se lige der. Så blev hun klar. Hvor er du smuk, skat. Så er Hollymusen klar til at spise mormor med det lækre brød, jeg har hentet. Og Holly, hun vil kun have smør på. Hun vil ikke have polychokolade på eller syltetøj eller noget, men det er jo også bare helt okay. Og hvor er du smuk, skat. Nå, så tror jeg lige, vi vil spise vores mormor. Og så vender vi tilbage, når vi skal lave lidt lektier. Ja. Vi ser på sådan tid. Ja. Hej. Hej. Vi skal lave lektier. Ja, og vi har, jeg har jo været over, det her det er Hollys nye læsebog, for vi havde læst den anden rigtig mange gange. Jeg har læst den. Ja, du har allerede læst den et par gange. Og så har jeg været over hent en ny dansk bog, fordi det? Det er en ny dansk bog, ligesom den blå, du havde. Vi havde bare lavet hele den blå. Så nu skal vi i gang med en helt ny, og vi skal lave to sider i dag. Så det bliver de to første her. Og jeg tænker ikke, vi filmer hele tiden, mens vi laver de her to sider. Men i hvert fald kan man se, ja. Det er fordi, at hvad for en trottel, der ser nemmest ud? Fordi den starter jeg med. Okay. Jeg tænker, at vi starter med side 1 her, hvor du skal starte med at skrive lille s hele vejen hen og stort s hele vejen. Hvad står de to der? To, det er fordi, det er side 2. Jeg tror, at side 1, det er den her, hvor der bare lige står lidt. Jeg tror, det er fordi, det der er det. Nej, det kan da godt være. Nej, mor, det er det ikke. Det er side 2 og 3. Nå ja, det er rigtigt. Men lad os i hvert fald komme i gang med at få lavet de her to sider, og så kan vi læse lidt i din læsebog bagefter. Det er 7. Det er helt rigtigt, skat. Så blev Hollymusen færdig med sine to sider i dansk i dag. Og så skal vi have læst. Ja. Ja. Det var det, jeg skal lige vise dig sjovt. Okay. Og du er så god. Så hun har fået lavet de to sider der. Og så skal vi have læst lidt i den her. Og så har vi lavet noget lektier i dag. Vi valgte også lige efter, vi har læst at lave i danskbogen. Hvad laver du, skat? Okay. Så valgte vi også lige, at vi vil sidde og lave tidtabellen. Holly er blevet rigtig god til tabeller, så lige i dag, der sidder vi lige og skriver, eller Holly sidder og skriver tidtabellen ned, ikke? Mm. Så vi skifter til at øve forskellige tabeller. Vi har faktisk en hel pose med alt muligt, jeg har fået i skolen. Forskellige bøger og sådan nogle ting. Så vi laver lidt forskelligt hver dag. Hvordan tager 30? 3-0. 3-0. Du er god til tidtabellen. Altså 4 og 0. Ja! Og så 5 og 0. Ja, det er så sej. Og hvordan, og hvordan, ja, og hvordan siger man den? 10, 20, 30, 40, 50, 60, 80, 100. Ja, hvor er du sej, skat. Så har vi lavet lidt hjemmeskole, lidt lektier. Så nu tænker jeg, at vi skal have det lidt hyggeligt at lave nogle hoppebolde. Vi har købt de her sæt i Netto, ja, det er ved at være en uges tid siden, så fandt vi de her hoppebolde, og Holly har allerede lavet to store hoppebolde, men vi har et sæt der, der slet ikke er åbnet, hvor der er en masse farver stadig, og her er der så stadig to farver tilbage, fordi vi som sagt har brugt det her sæt en gang, men Holly kunne i hvert fald godt tænke sig at lave nogle hoppebolde nu. Mor? Ja? Det er fordi, jeg tænker, må jeg gøre sådan her med farver? Så jeg vælger to. Ja, det må du gerne. Skal vi pakke den op? Ja. Og stå i gang? Ja. Vi har lige valgt at åbne det helt nye sæt. Og som man kan se, kan man lave en stor, og man kan lave to små. Og hvis man nu havde lyst, så er det her faktisk et sæt, hvor man kan lave
Planeterne, man kan lave Jorden, Venus, Mars, Saturn, Neptun, Merkur, Uranus, Jupiter og Solen. Hvis man havde lyst og el, så kan man jo bare finde på helt sin egne hoppebolde. Yes. Mor, det er fordi, du talte de her to små, det der er så mellem og lille. Nå, undskyld. Okay. Hvilken størrelse har du tænkt dig, du vil lave i dag, skat? Altså, kun i dag. Kun i dag? Jeg vil lave to. Ja, det må du da i hvert fald også. Jeg vil lave den her, og der vil jeg kun én for til. Okay. Skal vi ikke tage dem af? Jo, lad os gøre det. Nu skal jeg så vælge en farve til den her. Ja. Og det bliver kun én. Bliver det én farve? Åh, og det bliver med lukkede øjne. Så ved man jo slet. Jeg gætter på, at jeg har kaldet tage orange. Det vil jeg ikke. Nej. Det er den eneste, jeg vil have, det grå. Okay, så finder du da bare en anden farveskat. Og den her, den helt i den store, så den gemmer jeg lige. Okay. Og ser, hvad jeg får. Okay. Jeg gætter på, at jeg tager orange. Lisa, er det med glimmer? Nogle af dem er jo med glimmer. Yes, den er med glimmer. Så se, den her er ikke med glimmer. Nogle af dem er med glimmer i. Det er ikke alle sammen, faktisk. Jeg synes, der var lidt flere i den anden pakke. Den er også med glimmer. Ja, men så lad os få lavet. Pas på, at det ikke løber ud, skat. Så skal man lige have åbnet. Nej, man skal faktisk ikke åbne den. Jeg ved ikke lige, hvorfor jeg gør det. Jeg skal lige være sikker på, at den er lukket. Oh, det var den ikke. Jeg lukker lige den her. Så er Holly. Tror du ikke, det er nemmere, hvis du stiller den, skat? Skal jeg holde den? Så skal man bare fylde den her. Og man skal faktisk ikke fylde den helt op, fordi den skal være, der skal være plads til, at hver to. At det kan sprede sig, når det skal blive en hoppebold. Må jeg se, hvor meget der er? Ja, der må godt komme mere ind. Det skal nok sige stop, skat. Ja, det gør ikke noget, du spiller. Jeg prøver. Så fik Holly fyldt den, og som I kan se nede i den, så er den ikke helt fyldt op. Der skal nemlig være plads til, at den kan sprede sig. Må bare sætte det her ovenpå. Ja, det gør ikke noget, skat. Og så har jeg et glas vand her, og Holly putter den ned i vandet, og så skal den være der i 3 minutter. Helt ned med den. Er den helt ned? Ja, den skal helst synke, og det gør den nu. Sådan. Så skal den faktisk bare være nede i det glas i... Ja, noget af det kommer lige op. Og så hvis man vil have en ordentlig runde... Åh, nu kom der lige lidt mere op. Det er også et meget stort hul, der i den der. Men mor gjorde det også med det andre. Ja, men jeg er lidt spændt på, hvordan den her egentlig bliver. Men fordi der er også et meget stort hul i den her. Forestil, må lige se den her. Forestil til, hvor lille hullet er i den store. Der kom nemlig ikke noget ud af den, når den kom ned. Men skal vi må se, hvordan det bliver. Man skal i hvert fald ikke fylde dem helt op. Men vi er spændt på, hvordan den bliver. Skal vi så lave en stor? Mm. Spændende. Og en lille. Okay. Så, mens vi venter på den der. Ja, den er mini. Vil du lave den mini først eller en stor først? Så har jeg lige klippet de farver op, Holly gerne vil bruge. Og der er de her, og så er der også en blå med glimmer. Hov, så skal jeg bare lige have lukket den igen. Sådan. Er den lukket? Det skulle den meget gerne være. Så kan du i hvert fald fylde den op, hvis du skal have en farve i den. Ja. Den her. Ja. Skal den være orange? Så har Holly fået fyldt den op med orange, og den der vil lige stå der indtil denne her er klar. Og så er den... Det er irriterende, at den her står ikke ligesom den der. Nej, den kan ikke rigtig stå, men jeg kan jo selvfølgelig holde den, imens du fylder den op. Jamen, det skal da også have den bedste. Jamen, det kan jeg sagtens. Så er det spændende. Jeg har åbnet de der. Jeg har lige klippet siderne op, så de skulle være nemt at hælde i. Og der skal jo meget i den her. Altså, den er jo kæmpestor. Hold da op. Og så ryster jeg lige lidt. Der skal faktisk næsten 2 hele poser i den her. Det var i hvert fald det, vi gjorde sidst. Det bliver flot. Det bliver måske ligesom himlen og solen. Var det måske det, du havde til? Nej, jeg valgte bare. Jeg tog bare hånden ned, og så fik jeg en gul og en blå. Okay. Fedt. Så fik Holly også fyldt den store her og denne her. Og så venter vi egentlig bare på, at denne her, den skal tære op. Ej, mor! Og jeg håber, den er... Nu har jeg haft vendt den op, så den fik en anden form for vand. Og det tror jeg faktisk har hjulpet. Kan I se her? Nu er den fyldt derop til.
Så den ser rigtig, og den her skal faktisk op nu. Sådan der, og så skal den lige stå der. Så vil I se der. Se lige hvem. Hej. Og så skal jeg høre, skal jeg putte den store i, skat? For den, sådan der. Og jeg tror faktisk på, at det er bedst at vende dem. Jamen, det er det, der gør, at den her for eksempel, prøv at se, den kommer til at fylde det hele. Kan du se, det blev rigtig godt. Som I kan se her, så fik jeg lige åbnet den første halvdel, og så skal jeg lige have den ud. Den er her. Ja, i en anden halvdel, og så skal den egentlig bare ligge tørre i nogle minutter. Jeg den er perfekt. Prøv lige at se en perfekt hoppebold. Den er virkelig perfekt, både med hvor meget der har været i, og I kan se, den er jo helt rund, ikke? Så det er helt perfekt. Nu skal den have lov at tørre i nogle minutter. Jo længere tid, jo bedre, vil jeg sige. Der står godt nok kun 3 minutter på pakken. Men nu har vi lavet de her et par gange, og vi har også lavet dem førhen. Og jeg synes helt klart, at de her godt er at ligge 10 minutter i kvarter og tørre, før man begynder at bruge dem. Hvad laver du, skat? Er du snart ved at være klar til, når vi skal vende den her store en om? Vi kan godt lige prøve at vende den lidt om os. Jeg ved godt, hvordan det er. Ej, det ser også ud til, at den er blevet helt fyldt, men den skal ikke helt op endnu, skat. Jeg er lidt spændt på det. Ja, nogle gange så rører der lidt af vand, men jeg er lidt spændt på den. Men vi får taget den store op, og den ligger nu og tørrer. Og den blev den flotteste. Ah, den blev helt sindssygt flot. Så den ligger også og tørrer nu sammen med den her. Sammen og vi med har... Masons? Er den til Mason? Hvor er du så, skat. Og den og så... der. Og så har vi lige den orange over her, som vi lige venter på bliver færdig. Det er fordi, den her løg til Mason. Ej, hvor er du sød. Og her den anden dag lavede du en stor en til Mason. Du er så sød, skat. Så fik Holly lavet sine tre, og jeg synes faktisk, de er blevet helt perfekte hoppebolle. Den orange tør stadig lidt, men det kunne da være, at du skulle prøve at hoppe lidt med dem, der er tørre. Prøv lige at se de. Og det virker altså. Du kan se, de hopper afsted. Så det er jo virkelig, virkelig sjovt, at man selv kan lave sådan nogen. Det synes jeg. Er det Mason, der er tør? Ja, den er helt tør. Så tror jeg, at vi vil afslutte dagens video for i dag, og vi var glade. Jeg har fået en is. Ja, du har fået en is. Og vi er så glade for at vende tilbage til jer. Og vi cola. Håber... Ja, cola. Og vi håber, I nød os med, og vi ses igen i morgen, hvor Malle og Sofia kommer på besøg. Så der laver vi endnu en video til jer. Ha' en rigtig dejlig dag, og vi ses. Hej.